hedder Tanja, og jeg er rådgiver her hos Olivers. I dag skal vi snakke om Julius K9-seler, som er en kropssele til hunden. Kropsseler er rigtig gode, da de giver en meget mindre belastning på hundens nakke og luftveje, som det nogle gange kan give, når man fører hunden i halsbåndet. Hvis jeg har knude i halsbåndet, som jeg har her, og hiver i ham, eller hunden trækker rigtig meget, så kan det godt give en belastning, både på hans luftveje og på hans nakke. Hvis man derimod har hunden i en kropssele, så hvis hunden trækker, eller jeg skal trække hunden, så vil det give en belastning omkring brystregionen og ned ved maven. Og det er meget mindre belastende for hunden. En Julius K9 kropssele er rigtig nem. Man tager den over hovedet på hunden, og så skal den bare lukkes med et enkelt spænde rundt om maven. Og hvis du er i tvivl om du har fået den rigtige størrelse til din hund, så er det bedste trick, det er at tage 2 fingre og se, om du kan få den ind imellem hunden og selen. Gerne hele vejen rundt om maven, og også hele vejen rundt om brystet. Og hvis man kan det, så er det nok den rigtige sele, du har fået fat i. Men hvis du har yderligere spørgsmål, så er du rigtig velkommen til at ringe ind, og så vil Olivers eksperter prøve at hjælpe dig så godt vi kan.